her siger hun dukke. Og her siger hun blomst. Det er en rigtig lille rensis. Grethe Obel, født i 1932, kunne sådan set hellige sig pensionisttilværelsen, keramikken, maleriet og sit lille galleri ved siden af hjemmet i Ry. Men hun brænder for kommunikation. Alle har behov for at kommunikere, men ikke alle kan udtrykke sig. For mennesker uden et verbalt sprog, og for mennesker, der skal have ekstra hjælp til at begynde at tale, har hun gjort en forskel. Jordbær, ja. I 1966 arbejder Grethe Obel som skolepsykolog på Vestergade Skole i Skanderborg. Eleverne er udviklingshæmmede, de fleste kommer fra Sølund. En ung pige er døv, men har aldrig lært tegnsprog. Grethe Obel går i gang med at lære den unge pige at kommunikere ved hjælp af tegn, og pigen blomstrer op. Nu kan hun udtrykke sig, fortælle om behov og følelser. Men der er også en anden ung pige. Hun kan høre, men kan ikke tale. Pludselig slog det mig, måske kunne hun have glæde af tegn. Og det første, jeg husker, jeg fik lært hende, det var mor og søster. Og hun var meget glad for sin mor og meget glad for sin søster. Og når hun samtidig så i nogle ugeblader, så nej, har mor sådan en. Jublen havde faktisk ingen ende, fordi det havde hun ikke magtet før. På Sølund, som i dag er en lille landsby med mindre boenheder, har man taget visuelt baseret kommunikation til sig, blandt andet tegn til tale. Jeg mener, alle kan profitere af, at vi bruger tegnene. Jeg siger ikke, at alle beboerne kan begynde at bruge tegn. Så det vil sige, at der bliver både en visuel og en auditiv indgang til at kommunikere. Og med mange beboere, som har voldsomme hjerneskader, tror jeg også, at det er meget vigtigt, at man får de to indgange. Mange gange er det jo nogle mennesker, som, ja, når vi sidder og kommer med sådan en lang plævret sætning, han har sagt, Nå, så nu skal vi to snart til at køre en kaffe. Efter de første 3 stavelser, der kan kæden jo være hoppet af. Så hvis vi prøver at barbere sproget ned til, vi bruger de meningsbærende ord i en sætning, så har vores beboere altså større chance for at forstå, hvad vi vil. Vi skal pinedød opfylde beboernes behov og ønsker. Og det står lige frem i samarbejdsplanen, hvad vi tror beboernes behov og ønsker er. Og det kan man jo også sagtens udtrykke, hvis det er, at jeg har lyst til at køre i bus eller få på nye sko, så kan man altid pege på noget. Men hvis det er noget, som drejer sig om følelserne, så er det ikke ret mange andre kommunikationsformer, hvor man kan fortælle, nu er jeg ked af det, eller nu er jeg glad, eller nu kan jeg lige til at tænke på min mor. Gul. Ja, det var rigtig flot. Det er både gul, og det er også rødt. Og rødt. Rød. Ja. Det er rød og gul æble. Du er... Grethe Obel har nu trukket sig tilbage som underviser i tegn til tale. Posten som underviser har hun overladt til sin kronprinsesse Jette Møller. Her er deres sidste fælles undervisning for pædagogstuderende på University College Lillebælt i Jelling. Et rødt æble. Jeg husker så også en lille mongolpige. Hun var så motiveret, og jeg havde hende til noget testning. Og hun skulle så sige, jeg går hen til bussen. Og hun var bare på i bussen. Og vi kunne have siddet der endnu. Og så sagde jeg går hen til bussen. Og hun var faktisk så kvik, at efter bare lige 2 forevisninger, tror jeg det var, så gjorde hun sådan, så sagde hun, at jeg går hen til bussen. Halløj, skipper. Der var der noget at hente. Kan du huske mig? Eller Margit? Margit? Ja, det er rigtigt. Mennesker uden et verbalt sprog kan godt pege på kaffekanden og på den måde give udtryk for, at de gerne vil have en kop kaffe. Så det var... Vi taler jo også om følelser, om at være ked af det eller glad. Så det har jo betydet rigtig meget for mig, at hun kunne fortælle mig, om hun har ondt. Det er Majbers tegn for ondt. Måske har hun ondt i ørerne. Det er jo svært for os at se på hende,
Men hun har været god til at kunne fortælle os det. Så det har jo betydet rigtig, rigtig meget for mig, Britt. Og så rent pædagogisk, så betyder det også meget, ikke? At vi får noget sammen, at vi kan kommunikere. Det at kunne kommunikere, det er jo rigtig vigtigt, for at jeg kan hjælpe hende. Og det er en gul. Man ser også meget i et helt andet lys. De nye personaler og sådan noget, hvis man kan kommunikere lidt med hende, ikke? Så bliver man mere tilgængelig som person. Så det har betydet meget. Få tegn på egne præmisser kan virkelig give stor glæde, også personlig udvikling, fordi tit var det jo på vores præmisser i øvrigt, ikke? Vi er vældig gode til at sætte i scene og forklare og regere, men det, at man selv kan bestemme, hvornår man gerne lige vil nævne, at nu tænker man på mor eller søster, eller hvad det nu er, det var en god fornemmelse for de svært hæmmede elever. Også børn, der ikke er svært hæmmede, men som har problemer med at tale, kan med stort udbytte bruge tegn til tale. På kig. I går var det tirsdag. I dag er det... Hvad gør det? Onsdag. Det jeg oplever ved børn, som har svært ved det talte sprog, det er jo, at de kan blive meget frustrerede, kede af det, vrede. Og nogle børn, de giver op og lader være med at tale, fordi det kan man lige så godt lade være med, når man ikke bliver forstået. Hvorimod jeg oplever, at hvis de kan tegnene, så oplever de, at de bliver forstået, og vi kan hjælpe dem. Kan du det, Lars? En. Der er hun. Ja. Og en. Fedt. De børn, som har et dårligt sprog, de bruger mange tegn. Og jo flere ord de efterhånden kan, og jo bedre sprog de får, jo færre tegn bruger de faktisk. Og Lars er rigtig godt på vej til at tale. En anden dreng, Emil, har også knækket kurven ved hjælp af tegn til tale. 3 måneder gammel fik han en blodprop i hjernen. Det gav problemer med hans motoriske og sproglige udvikling. Moren var dengang i gang med at uddanne sig til neuropsykolog. Alle hendes alarmklokker ringede. Vi begyndte at blive endnu mere bekymrede for den sproglige udvikling, fordi vi kunne godt se den her lille gut, som på det tidspunkt stod meget i ståstativ. Der blev han jo sådan, fordi han skulle have vægtbæring på. Så stod han der og ville gerne kommunikere, han ville gerne snakke med os, og han pegede med sin venstre hånd, og den anden, den var sådan ind til kroppen, sådan i sådan et spastisk mønster, ikke? Men han kunne ikke, vi havde simpelthen svært ved altid lige at finde ud af, hvad ville han, og i og med, at han faktisk heller ikke kunne forstå, hvad vi sagde til ham, så var der sådan en spirende sådan frustration eller uro hos ham, som vi ikke havde set, da han var de der 13-14 måneder. Kommunens tale-hørekonsulent videofilmede Emil, og videoen blev sendt til en specialbørnehave i København, hvor man brugte tegn til tale. De ringede tilbage, efter de havde set videoen og sagde, vi skulle i gang med tegn til tale, og det kunne ikke gå hurtigt nok. Hele familien, inklusive 2 hold bedsteforældre og dagplejemor og far, fik 2 weekendkurser for at lære tegn til tale. Det var simpelthen som om, at det var det, han havde ventet på. Han fangede det lynhurtigt, og var helt klart meget tilfreds. Altså, fordi så kunne han gøre opmærksom på, hvad det var, han ville. Emil og familien lærte flere og flere tegn. Og så kom det første ord. Der sejlede vi ned i Lillebælt og sejlede under Lillebæltsbroen. Og der pegede han op og sagde, yes, sagde vi så, både min mand og jeg, også Ditte. Bro, vi kunne straks høre, det var bro, han sagde, og vi vendte båden og sejlede tilbage under Lillebæltsbroen, og så kom den igen. Jamen, det var helt vidunderligt. Har du fået stil for igen? Ej, han er strid, ham Gert. Hvad handler den om den her gang? Eller hvad skal den handle om? Hvis jeg vandt 1 million, hvad for en hjælpeorganisation vil jeg så hjælpe? Okay. Og det skal være en bestemt organisation? Ja. Hvad har du besluttet dig for, hvad det skal være for en? WSPA. Generelt er tiden inde, og jeg tror, samfundet er meget parat til, at man går meget mere ind for at forske i disse ting. For selvom vi på evidensbaseret
plan har opdaget, det her det fungerer, så har vi også brug for, at man på universiteter og på seminarier bliver klar over disse sammenhænge. Så det er noget af min drøm fremover, at vi får lavet sådan nogle pilotprojekter. Vi kan godt kalde dem visuelt baserede kommunikationsprojekter. VBK, visuelt baseret kommunikation.